Random Shop introducerer Thermo Couscous. Koppen, der viser om indholdet er koldt eller varmt. I hverdagen på Random Shop oplevede vi det igen og igen. Hvornår er kaffen kold? Hvornår hældte jeg min kaffe op? Jeg glemmer alt om tid og sted, når jeg sidder og ser tv. Mor, er der mere kaffe? Og selvom du er hippie på festival, så gider du ikke at drikke varm cola. Livet er bare for kort til kold kaffe og varm cola. Vi satte os for at finde en løsning. Ja, vi så det faktisk som vores pligt. Slut med at sidde med termometer i koppen for at tjekke, om kaffen er varm. Eller andre ikke-hygiejniske metoder. Sammen med Thermo Couscous er det nu slut med at gætte på, hvad der er varmt og koldt. Hæld en varm drik i koppen, og indikatoren på siden af koppen viser, om din drik er varm. Slut med kold kaffe. Eller varm cola. Og slip for ubehagelige oplevelser med Thermo Couscous. Køb den på randomshop.dk i dag.